altså, selve ugen vil jeg sige, at den har været en interessant og anderledes... Hvordan har denne uge været som alt muligt mand? Faktisk været meget fint. Bare en smule stressende, men altså... Ja, den har været god. Den, ja, vi har fået lavet en masse ting der. Det er bare de piger der. Jeg kan bare mærke for dig. De er mega irriterende. Den har været hård for mig. Har det været udmattende? Meget. Rigtig meget udmattende. Ja.